Godt. Jamen, så siger vi velkommen til alle lyttere og seere. Så velkommen til studie 49. Hvad hedder det, hvor Erik og Martin er med igen, og jeg prøver lige at indstille lidt på mit billede her. Og planen er i dag, at ikke så meget gættekonkurrence, men vi snakker lidt New York Jets-kamp mandag nat. Og så vil vi komme med nogle betragtninger omkring sæsonen. Sådan komme med en stille forudsigelse af, hvordan vi ser regular season sæsonen, den udvikler sig. Men ja, det er jo skønt igen at have selskab, så velkommen til jer to, Erik og Martin. Og så er det vel måske nærmest bare at koldt og kynisk at hoppe ud i det, og så prøve at begynde at snakke lidt om noget Jets-kamp. Er der nogen, der vil starte? Jeg kan sagtens starte. Jeg vil sige, jeg er i mild grad bekymret, og det er, fordi jeg synes, Jets de er gode til at håndtere det, som godt kan være lidt et problem hos os. De har jo en fuldstændig vild defensiv linje. De har Jermaine Johnson som første rundevalg, og som var Pro Bowler. Så har de Quinnen Williams som er første rundevalg, som er double Pro Bowler og også All Pro. Så har de Javon Kinlaw, som vi kender rigtig godt. Han er første rundevalg. Han klarede sig ikke super godt hos os, men Monique han til gengæld er ekstremt motiveret for at vise, at han sådan set hører til hos os. Og så har de Michael Clemons, som nok er den, der er mindst produktiv af de fire, men som til gengæld står over ved Trent ved at tro hele kampen, så uanset hvor god han havde været, så havde han nok været ikke lige så bekymret for ham. Og det kan godt sætte Purdy under pres, og så har de jo måske ligaens bedste duo nede bagved, så hver gang han kaster, så skal han lige tænke over, at det er Reed og Sauce Gardner, som han kaster i nærheden af. Så det er en hård start. Purdy han får ilddåb på den her sæson. Men til gengæld, når jeg ser den anden vej, når jeg ser vores offensiv, eller vores defensiv mod deres offensiv, så tror jeg også, at vi har meget at gøre med det. Så for mig at se, der kunne det godt være en kamp, hvor de to defensive sider af banen kommer til at vise en hel masse. Og så har vi jo, altså hos os på vores offensiv, der er Ayuk først lige kommet ind. McCaffrey er stadig moskéer. Jeg føler mig meget overbevist om, at han spiller, men bare det, man heller ikke har været med til at træne. Så jeg kunne godt forestille mig, at vi ser en meget defensiv kamp. Vil du byde ind, Erik? Det er svært at være ret uenig med Martin der, for jeg har selv den samme bekymring. Jeg er rigtig ked af det her matchup, fordi vi har alle sammen glemt, hvor godt Jets forsvar var sidste år. Det var næsten og på visse punkter og parametre bedre end vores eget. Vores secondary, den ser jeg som det, der bliver den store test. Fordi har Aaron Rodgers ramt sin mur, eller er han i en bedre stand end som så? Jets nyheder siger selv, han har haft en fantastisk training camp. Jamen så bliver vores secondary testet, og Franka ser ud til at mangle dernede. Jeg ved godt, at vi har Lenoir og så videre, men Lenoir har noget, han skal hævne fra sidst. Han spillede mod Rodgers, så han må også være tændt. Jeg synes, det er et svært matchup. Det, der kan tale for det, det bliver jo så, at Salah og Shanahan kender hinanden. Som Purdy selv sagde, deres forsvar ligner vores, så han ser det, synes han selv, ret tit selv. Så systemerne synes han kan genkende. Det taler for, at han forhåbentlig når at se noget mere på forhånd af deres to corners, og ikke bliver grebet. Men der er jo det, der hedder individual skill, og den er høj dernede bagved på dybe kast, selvom Purdy er en af de mest præcise på dybe kast. Så er jeg bekymret for vores running game, hvor skarp er CMC.
Ayuk har siddet udenfor. Vi så, da Bosa sad udenfor, han skulle bruge flere kampe på at komme op på niveau. Er han skarp? Debo, det håber jeg bliver en anden x-faktor, fordi han har trænet anderledes. Han skulle være blevet en langt bedre ruteløber og mere klassisk wide receiver i den forstand. Det er det, han har lagt vægt på i hele sin offseason-træning. Det glæder jeg mig meget til at se. Kan han lave de samme cuts, eller bare noget, der ligner Ayuk cuts? Jamen hold da op. Og så ved jeg godt, at Ayuk og Purdy har trænet alene, for også at se, hvor kemien er henne, og om cuttene ligger, hvor de skal. Men det er en kedelig matchup. Det var ikke sådan, jeg ville starte, og nej, jeg er ikke glad. Men jeg satser dig på, at vi skal vinde. Det er Jets, altså. Altså, vi er stadigvæk rimelig meget favoritter, trods alt. Det er ikke, når man ser på bookmakerne, så er det en af de kampe, som ligger i den høje ende af favoritskalaen. Det er Så godt. tag vores negativitet med gran salt, men der er bare lidt... Jeg tror, den bliver tæt. Jeg tror ærligt talt, den bliver tæt, og vi ligger inden for et field goal, tror jeg, inden den bliver afgjort. Altså, Så jeg deler ikke, jeg er ikke helt så, jeg frygter ikke så meget for kampen, som jeg synes, I giver udtryk for. Altså, med hensyn til Aaron Rodgers, så, altså, han kommer fra den her skade, altså, det sidste år, han spillede for Packers, han havde ikke en eneste kamp over med over første år som Packers starter, at han var over 10 interceptions. Altså jeg så en eller anden statistik på det. Han er 3 år ældre end Stafford, som er den næstældste quarterback. Altså jeg synes selv hvis man sådan ser bort fra skaden sidste år, så synes jeg, at man har set et fald i hans kvalitet. Det skal ikke tage fra ham, at han er en kriger og en veteran, men som man ikke skal undervurdere. Men jeg har ikke helt den samme frygt for, at han skal gå ud og kaste, altså bare kaste ud over det hele mod vores forsvar. Den frygt, den ser jeg ikke. At Breece Hall, altså det er den, hvad skal man sige, det store spørgsmålstegn, som jeg ser, det er, at den måde, som vores løbeforsvar, det spillede i den sidste måned, sidste sæson, og nu med alle de ændringer, der har været på den defensive linje, hvordan det er spillet sammen. Altså man glæder sig jo lidt, når Bosa han siger, at han mener, at den defensive linje er bedre, men jeg har det lidt lige sådan, som når Erik kan siger det her med Rodgers, han har lignet, jeg ved ikke, et eller andet all-pro, at det lige så meget kan være, ja, nu snakker vi lige det hele op i nogle usandsynlige højder. Jeg er virkelig spændt på at se, hvor den defensive linje står i forhold til, hvordan man håndterer Breece Hall, fordi han er næsten på McCaffrey-niveau, men jeg synes, at jeg synes, vi har en markant fordel. Altså, jeg tror også, at 49ers angreb er bedre rustet til selv det her Jets forsvar, som jeg synes er mindst. Jeg synes faktisk, at de er mindst lige så gode, eller var mindst lige så gode som 49ers sidste år. Jeg tror faktisk, at vi er rustet til at kunne håndtere det matchup, eller komme i nogle favorable matchups der.
Så Altså, jeg er enig i det med Rodgers. Det ville være mega overraskende, hvis hans eget hold havde sagt, ja, han har haft en training camp, der ikke er super god, men vi håber på, at han bliver god i sæsonen. Selvfølgelig siger de, at han er god, ligesom Bosa. Selvfølgelig siger vores forsvarslinje, den ser helt fantastisk ud. Men, og ja, altså, det er ikke der, min bekymring er. Det er mere, når vi har mødt sådan et rigtig hårdt spillende og virkelig dygtigt forsvar. Det synes jeg også var der, hvor vi var mest presset sidste år. Det var i virkeligheden mere end de hold, der havde et virkelig godt angreb. Øhm, og så har Salah vel noget, som han gerne vil bevise, tænker jeg. jeg synes bare, i forhold til det her med at Salah har noget, han vil bevise, jeg er ikke i tvivl om, at det står højt på hans ønskeseddel, også hvis han sådan, skal gøre sig nogle forhåbninger om at have sit Jets-job efter sæsonen, så skal han ud og have nogle sejre i slutspillet, og sandsynligvis også vinde. Og der vil det gøre ham meget gavn, hvis han kan få skovlen under Shanahan. Men jeg synes bare, vi i de fleste kampe, hvor vi ser Shanahan mod nogle af de tidligere disciple, så er det ligesom om, at Shanahan han graver lige lidt ekstra dybt i godteposen, og så har han lige nogle vinkler, som han har fundet, som han aldrig har fortalt nogen af de andre. Jeg synes jo, vi har set det med, ja, jeg skulle til at sige, næsten uanset hvem man har mødt af folk, og hvor svære kampene egentlig har set ud på forhånd. Så det krydser jeg altså fingre for, at han også gør i morgen aften. Ja. Skal vi lige kort forbi Hufanga også? Jeg så Shanahan, han var jo en del af det her media availability show. Der sagde han, at han havde holdt ham aktiv in case of an emergency, men han ikke regnede med, at han spillede. Så han står, så vidt jeg har forstået, alene på listen til, hvis nu der er en eller anden, der bliver skadet. Men hvis nu der ikke er andre, der bliver skadet, så vil han være inaktiv under kampen, og så vil der være en anden, der formentlig Odom, der spiller den plads i stedet for. Det er jeg nu heller ikke så bekymret. Det er i hvert fald det, depth charten siger. Den sidste malurt i bæret, hvis vi skal tage negativ hatten på, og jeg elsker jo at være anderledes, det er jo, at Aaron Rodgers i regular season er 6-2 mod 49ers. Ja, det vil være et par dage siden. Det vil være et par dage siden, vi har spillet med ham. Ja, men i playoffs er han jo 0-4, ikke? Som ja. quarterback i historien mod det samme hold. Så. Yes. Men vi kan så lige referere til Michael Skarnes. Han havde stillet et par spørgsmål, og det tror jeg så, vi har lidt besvaret indirekte her med omkring Aaron Rodgers. Hvad hedder det, Michael? Nu har du fået svarene lidt fra os alle tre, at jeg tror, sådan, hvis vi generelt skal se det som, at vi alle sammen har respekt stor respekt for Rodgers, men i modsætning til nogle af de andre, hvad hedder det? Nej, ikke i modsætning til, men altså, han er ikke Tom Brady, der bare blev på et højt niveau. Altså, man kan godt se faldet i kvalitet, og det kan selvfølgelig være, at han nu efter en dårlig 22 sæson, og så har siddet og i en eller anden sort, mørk hule og drukket ayahuasca, eller hvad fanden det hedder, så kan det godt være, at han kommer ud og er et helt nyt menneske. Men vi stiller os vist ret tvivlsomt over for, om han bliver, 2010-2012 Aaron Rodgers igen. Altså, jeg tror, han får en stor sæson, men nu må vi jo se. Jeg tror bare ikke, det bliver mod Niners, fordi jeg tror simpelthen, hans offensive linje er ikke nok sammenspillet, så han kommer til at have nogle defensive linjemænd i hovedet meget, meget hurtigt. Jeg så ham i et interview, hvor han sagde, at han synes, han skyldte Garrett Wilson en sæson, fordi at Garrett Wilson efter hans mening var på så højt et niveau, at han simpelthen lidt blev snydt på stats sidste år, fordi han havde en så dårlig quarterback, der kastede til ham rimelig ondt sagt mod sig. Han sagde det heller ikke helt sådan, men det var det der lå i det. Jeg synes, han virkede virkelig, virkelig motiveret. Jeg tror, han får en stor sæson. Jeg tror bare ikke, den starter så godt mod Niners. Der tror jeg, at der er et forsvar, der vil være lige i ansigtet på ham hele tiden. Okay. Du nævner det rigtigt, og jeg sagde det tidligere, de har 3 nye folk inde på den linje. Godt nok veteraner, men det er 3 nye. Vi ved alle sammen, hvor lang tid det tager at spænde en linje godt sammen.
Og der har vi jo 3, der har spillet sammen. Nej, undskyld, to, der har spillet sammen hele sidste år. Så har vi også 2 nye, ikke, på vores defensive linje med Floyd og Malik Collins. Og så har vi Hargrave og Bosa. Men jeg tror bare, deres niveau, og de har ikke på samme måde brug for at have den kommunikation, som den offensive linje har. Jeg tror, deres niveau er sådan, at de vil vise sig. Men vi får se. Ja, jamen, så lad os tage fat i den næste del. Fordi noget, jeg gerne vil se fra vores side, det er, at der skal komme pres for både Hargrave og Floyd, så det ikke kun er Bosa, der skal levere sacks. Det ser jeg frem til. Det er vores D-line. Kan den brede sig? Ja, der har været behov for at have den her sekundære trussel. Hargrave, ja, jeg kan stadigvæk huske, hvor glad jeg blev for, da man fandt pengene og signede Hargrave. Han kom vel aldrig rigtig op på det niveau, som man så ham have hos Eagles. Hargrave er jo så også en af dem, der er blevet rost for at have haft en virkelig god off-season. Så, og har også selv været ude at sige, at han føler sig, nu kan jeg ikke engang huske, hvad ordlyden var, men noget med at være bedre og mere naturligt tilpas på den defensive linje, fordi der var nogle nuancer som man gjorde anderledes end hos Eagles. Så hvis man både kan få en stærkere Hargrave og så have Bionic Man der, Leonard Floyd, der bare kan ligge skadet, og så 10 minutter senere, så har han lige humpet det hele af ude på sidelinjen, og så er han tilbage igen, så er the sky the limit. Altså, det... Jeg vil sige, hvis Malik Collins og Javon Hargrave, de kan lukke af for løbet i midten, så føler jeg mig meget tryg ved, at Floyd og Bosa, de nok skal finde på et eller andet sjovt at lave på kanterne. Ja. Yes. Jamen, men er der nogen af os, der sådan virkelig ser det så? Vi føler os rimelig overbevist om, at at McCaffrey han kommer på banen. Er det ikke det, jeg ligesom fornemmer hele vejen rundt? Ja. Måske med en lidt mindre workload, ikke, end vi ellers ville have set. De passer måske lidt mere på ham. Især hvis vi kommer foran, så kan jeg godt forestille mig, at han bruger lang tid på bænken. Ja. Og måske også, hvis vi kommer ned og kun mangler en enkelt eller 2 yard for at komme ind i endzone, så kunne jeg godt forestille mig, at det var Jordan Mason, der fik lov til at løbe fuld knald hovedet først ind i en linje, i stedet for at det var Christian McCaffrey. Det er lidt det, der... Altså, det er jo igen, det kommer til at stå som et spørgsmålstegn her, fordi vi ikke har en uge tidligere sådan at måle det op imod, men alle de her mange småskader, der var i løbet af preseason og training camp, at man ved ikke helt, hvor meget de vil prøve at holde tilbage på folk, fordi man ikke ligesom har det her at måle det op imod af. Nu var der kampen med Packers, nej, det var Packers og Eagles kampen, jeg tænkte på her, med hvor Jordan Love han går hen og bliver skadet, og jeg havde snakket med en Packers-fan, der siger, altså han vil hellere bare have, at de lukker Jordan Love ned i nogle uger, i stedet, og skaden er angiveligt, det er ikke så voldsomt, det er i hvert fald det, de første indikationer er, men man vil ikke risikere noget, og det er jo lidt det samme, vi står med her, at der er ikke nogen grund til at overbebyrde McCaffrey, eller jo desværre også på den måde Hufanga eller andre, der har gået og kæmpet med et eller andet, fordi de skal altså holde til en hel sæson. Ja, jeg bliver nødt til at slå op simpelthen, hvem var det, at de har som backup quarterback hos Green Bay, Malik Willis. Det skal nok blive spændende. Jeg tror, at Packers har nogle dårlige kampe foran sig, men jeg er helt enig. Altså, man må hellere, så må han blive rask, og så må man satse på, at man kan nå at samle nok sejre sammen til at komme i slutspillet alligevel, frem for at ødelægge ham.
det er, så vidt jeg lige havde nået at se, jeg tror, det er Colts, de skal spille mod i næste uge. Så det er sådan måske lidt mere overkommelig modstander, uanset. Og jeg tror, de næste 2 kampe, Packers, de har, det skulle være sådan mod overkommelig modstand, uanset om man så måske skal gå med et lidt mere skrabet gameplan. Men for 49ers, det er da fint nok, hvis de kommer lidt bagud i standings, og så ja, skal man bare ellers ikke håbe, at at vores succes den kommer på baggrund af andre holdskader. Det er så sørgelig Ja. indstilling. De har Colts, Titans, Vikings, og så rammer de Rams i uge 5. Ja. Så jeg tænker, de vil gerne have ham klar til den kamp, og de 3 andre, det bliver nok med Malik Willis. Ja, det kunne være passende, hvis han lige kunne komme tilbage og så slå Rams. Det vil ikke gøre noget. Yes. Jeg troede ikke, jeg skulle sige det, men vi krydser fingre for lov. Ja. Ja, og så Jamen, op igen. Er budet på en Jets-kamp? Hvad siger vi? Skal vi bare nøjes med at sige, at vi tror på en sejr, eller er folk så klar, så de vil komme med et bud på en score? For mig er det sådan helt random, når man gætter på de der scorer, fordi at det er sådan set enig i. Lavt scorende tæt kamp, så langt vil jeg godt gå. Og jeg tror ikke, det bliver med højst 3 eller 4 point difference. Så faktisk kan en nøglespiller gå hen og blive Jake Moody. Jamen med den... Jeg er ikke tryg ved endnu. Hvad sagde du der? Det fik jeg ikke tryg ved endnu. Nej, okay. Nå, jamen... Jeg føler mig forholdsvis positiv på, at hvis vi har McCaffrey på banen og i sådan en rimelig, kampform, og det er jo så med et stort spørgsmålstegn. Jeg mener, at 49ers har så mange gode matchups i den her kamp, så jeg forventer, at det her det skal blive en sejr om. Og igen, der kan ske rigtig meget i kampudviklingen. Kommer man tidligt foran og kan slippe pass rush løs, så tror jeg faktisk også, det kan blive en stor sejr. Men er kampen tæt hele vejen igennem, jamen så kommer den også til at slutte tæt, fordi Jets har forsvaret til og ellers at kunne holde, hvad skal man sige, tingene lidt nede. Ja, vi kan sige, at danske spil har også rimelig sikkert 1,44 oddsen på en Niners sejr, 2,75 på en Jets sejr, så de har også relativt sikre. Godt. Yes, men hvis vi så prøver at vende blikket sådan mod sæsonen, som i det hele taget, der vil jeg så lige skynde mig at sige, at nu også til alle jer, der nu ellers ser og lytter med, vi skynder os at sige, at det her, I må ikke begynde at forvente, at vi kommer på hver uge. Det er sgu utopi. Det er for svært at matche kalender, i den sammenhæng. Men hvis vi vil prøve at se, om ikke vi kan få lavet nogle flere, hvor vi optager sammen, men det bliver altså ikke hver uge. Det er der ikke nogen, der må forvente. Og så, hvis vi så vender blikket mod sådan en sæson, forecast. Hvad er jeres bud på hvor vi sådan ender henne rekordmæssigt, og hvem vil være de positive overraskelser? Der kan man både kigge på hvis at der er nogle rookies, I har nogle sådan et godt øje til, men ellers så spare spillere, som I forventer, sådan kommer til at skille sig positivt ud. Ja, måske for den sags skyld også nogen, som I er lidt mere tvivlsomme overfor. Jamen altså, hvis jeg skal tage rekorden, på den positive side, så siger jeg 12-5, og når jeg er negativ, så siger jeg 11-6. Okay, det er sådan
Jeg har svært ved at se det meget anderledes, når jeg sidder og fifler med sæsonen. Men der er jo nogle nøgler rundt omkring. Rams er ude, Seahawks er ude. Øh, Vikings i u 2, sjovt nok, vi har aldrig vundet i Minnesota. Dallas i u 10. Hvis vi gjorde Dallas, skifter Dallas head coach. U 16 er vi ude mod Miami, og endnu en Shanahan-protégé. Det kan også gå hen og blive underholdende nede i varmen dernede. U 17 hjemme mod Lions. U 7 mod Chiefs, den giver jeg sgu gerne væk for at få en sejr senere på sæsonen. Ja, jeg synes, vi har et hårdt schedule, når jeg kigger på det, og de der sidste 2 kampe, som jeg ikke også talte om, Dolphins, eller ikke sidste 2, men 2 af de sidste 3, Dolphins Lions, så slutter jeg af mod Cardinals, den er jeg ikke så bekymret for. Men Dolphins Lions, der vil jeg gerne have, at vi har mere eller mindre sikret slutspillet inden, fordi det kan blive 2 virkelig hårde kampe. Men altså, jeg har også nok også til at ligge omkring 11-6 eller noget af den stil. Jeg føler mig meget overbevist om, at vi i uge 2 får vores første sejr i Minnesota. Det er Vikings-holdet i år, tror jeg, altså overhovedet ikke på, som slet ikke. Nu kan jeg se virkelig dum ud, når vi kommer lidt længere hen på sæsonen, men dem tror jeg slet ikke på. Til gengæld uge 3 allerede der at tage ude mod Rams. Det er måske det hold i vores division, jeg er allermest spændt på at se niveauet på. Det kan virkelig blive godt, og det kan også være sådan, så at sidste år, det var bare en sådan one-off for mange af deres rookies. Men altså, jeg har også til at ligge der omkring 11-6 og gå i slutspillet, og ikke som første seed i år. Det tror jeg, at en af vores tidligere defensive... nej, hvad hedder det? Det tror jeg på et Lions-tab, det er det, jeg vil sige. Yes. Okay, ja, hvad hedder det? I forhold til... Jeg tror faktisk også, jeg har 12 og 5 i Thomas' gættekonkurrence. Jeg mener, jeg har sat den på 12 og 5, eller det er jo sådan mit umiddelbare bud. Og jeg er helt enig med dig, Martin. Vikings-kampen, jeg ser... Man skal passe på, som du altid siger, man kan komme til at se dum ud, det kan komme til at lyde frygteligt, når vi sidder på Southern Cross, men jeg regner med, at vi kommer til at have en fantastisk næste søndag på Southern Cross, med de her Vikings-fans, der kommer der. Det skal simpelthen være en sejr, det kan der sgu ikke være tvivl om. Hvis ikke vi kan vinde over den næste Vikings i Minnesota næste søndag, så skal holdet der argumentere for, at vi skal have hjemmekamp mod Vikings i resten af min levetid. Det vil jeg ikke kunne holde til at sidde og sammen med de der Vikings-fans der, og så skulle tabe den kamp. Det ville være frygteligt. Jeg synes, vi har skudt os selv i foden deroppe mere end en gang, ikke? Så, men det er jo det, vi har. Og vi har haft nogle... Ja, never mind. Nok om den Vikings. Det burde ikke være et problem. Altså, det sjove det er jo, at når der var den her... Når programmet det kommer ud, så var der den her... så går de alle kampene igennem og lægger odds, og der var det her med, at 49ers de er favorit i alle 17 kampe, og det ved vi også godt, at der er ikke noget hold i nutidens NFL, der går ubesejret igennem sæsonen. Men der er de her svære kampe. Jeg er ikke bekymret for Dolphins-kampen, sjovt nok. Lions-kampen, ja, fordi den kan blive ret væsentlig for det her med playoff-seedning. Og kampen mod Packers i slutningen af november ser jeg jo også som værende en af de der nøglekampe. Divisionen, tror jeg, og det er jo lidt sjovt, fordi jeg har jo sagt nu nærmest i flere uger, hvis ikke måneder, jeg synes divisionen, den ligger helt klart til, at 49ers, de skal vinde den igen, men
Men jeg synes bundniveauet, altså Cardinals, de er blevet bedre, end de har været de seneste år. Øh, der er bare et eller andet, sådan noget law of average, der siger, at vi kan ikke gå igennem en tredje sæson i træk, uden at tabe en divisionskamp. Jeg ved ikke, om det nogensinde er sket før, selv tilbage i 80'erne, hvad hedder det, men, men det vil virke usandsynligt, at nej, vi gik sgu da heller ikke. Never mind, den er jo. Vi Vi gik tabte, 55 sidste år. vi tabte til Rams. Ja. Ja. Hvad hedder det? Men sandsynligheden for, at vi skulle kunne fortsætte med at dominere divisionen på den samme måde, med alle de forandringer, der er i divisionen, det har jeg svært ved at se for mig. Og en af de ting, jeg bekymrede mig over sidste år, det var det her med, at man blæste ud i de første 5 uger af sæsonen, og vi så jo fuldstændig uovervindelige ud. Og så var det ligesom om, at der blev sådan en træthed i holdet i de der 3 nederlag. Så havde man bye week, og sjovt nok, så ligger bye week jo på samme i spilleuge 9 for for tredje sæson i træk. Og så var det igen, så blæste man igen videre og slog Jaguars og bare fløj derudad, og så var det ligesom om, at så var der sådan et formdyk igen efterhånden, som sæsonen blev lang. Og jeg har svært ved at slippe den her tanke om, at det er lidt det her med, at der er mange af spillerne, der nu er ved at have nogle år på banen, så de mærker det måske på en lidt anden måde, og så kan vi have alt det her veteran lederskab, og som kan gøre det, hvad skal man sige, udligne meget af det her. Men jeg håber virkelig, at vi igen får en rigtig god start, sådan så man måske på et eller andet tidspunkt kan have det her formdyk, og så slippe fra det. Altså, jeg er helt enig i, at det med at gå 17-0, det ligger tilbage i historien. Det kommer ikke til at ske igen. Altså, selv hvis vi efter 14 kampe ligger 14-0, og vi så kan se, at vi har Rams, Dolphins og Cardinals foran os, så vil de jo begynde de der sådan halvskadede spillere, som måske ville komme på banen, hvis det var virkelig presset. Så begynder man at spare dem, fordi man vil jo ikke risikere, at de så er skadet, når vi kommer ind i slutspillet. Fordi så vil den første seed jo mere eller mindre være sikret. Så der er en professionalisme nu, tror jeg, som gør, at de der rekorder, dem vil man simpelthen ikke jagte. Man vil spille med backups, eller i hvert fald give starterne meget mindre spilletid. Og så håbe på bare lige at holde dem lidt i form, men ikke at presse dem. Men altså derudover, så tror jeg også, at 17-0 er jo bare en illusion. Når vi når frem til 14, så tror jeg heller ikke på, at vi er 14-0. Altså. Nej. Jeg skal lige skynde mig at sige til Thomas' konkurrence, at der tror jeg har gættet på 13+. Jeg har i hvert fald gættet på den kategori, hvor der var flest. Og det er simpelthen, fordi jeg et år har tabt en af de konkurrencer på, at jeg har gættet for få sejre til Niners. Og der har jeg lovet mig selv, at det kommer aldrig til at ske igen, at jeg taber en konkurrence på at være for negativ fra sæsonstart. Jeg skulle lige skynde mig at indskyde. Altså, det var ikke, fordi jeg tror heller ikke, at jeg tror, for den sags skyld tror jeg heller ikke, at Niners de når på 10-0. Men sidste år, der var Chiefs, da man lavede den samme øvelse, der var Chiefs favoritter i samtlige kampe, da programmet kom ud, og de sluttede, 11-6. Så altså, lige for at få forventningsniveauet afstemt. Jeg tror ikke, at at slutte 11-6, eller 12, eller 5, eller 13 og 4, det ser jeg overhovedet ikke som værende sådan noget med, at man har underpræsteret, eller noget. Det kan man selvfølgelig godt have gjort, afhængig af, hvordan kampen er forløbet. Men NFL er bare så jævnbyrdigt, så vi ser jo ikke, det er så sjældent, at vi ser de her hold, der fuldstændig stikker af, og hvis de endelig stikker af, så falder de også ned til jorden, og vi så jo selv
Patriots det år, hvor de gik i Super Bowl og var ubesejret, så magtede de ikke et, øh, et Giants-hold, der var blevet varmt på det rigtige tidspunkt. Så Ja. Jeg se på Eagles, hvordan de faldt sammen efter at have mødt 49ers sidste år. Det var, ja, det her, det er jo helt vildt. det er et andet godt eksempel. Okay. Og så, ja. Nå, Nogle gode rookies. Forventninger til nogle rookies, der kommer til at stikke af. Altså det er nemmere at pege på første og Puni, som Ja. vel er den eneste rookie, som vi kommer til at have som starter, tænker jeg. ja. Og som netop starter første Jets-kamp med en defensiv linje foran ham, som der i den grad ser ondskabsfuld ud. Ikke? Jeg tror, han kommer til at have Quinnen Williams stående lige over for sig. Og hvis han gør det, så bliver han fra starten testet på det allerhøjeste niveau. Ham er jeg virkelig spændt på, og jeg tror, han kommer til at klare sig godt. Men ham vil jeg kigge mest efter. Ja, jeg synes, han har i preseason vist en awareness også på sit linjespil, som han er blevet rost for. Han flytter fødderne sammen med den mand, han blokerer. Og som alle de kloge hoveder i USA så siger, så er det sindssygt svært at blive dømt for et holding call. Så det er jo rigtig klogt af ham at bruge sine fødder på den måde. Han er ikke statisk. Og nummer to, jeg har set ham, når han har klaret sin egen blokade mange gange, men så noget er gået galt for en på linjen, så rager han jo ud med en arm eller noget andet og hjælper til. Så han er ligesom ret bevidst om, hvor han står hen og hvor hans to sidemarkere i spillet de står henne. Han spiller på et højt niveau allerede nu. Problemet med preseason er, at det er virkelig svært at bedømme dem. Ikke? For dem, der står på den anden side, det er typisk ikke de største stjerner, og selv hvis det er de største stjerner, så er de sådan lidt vi er ved at lade op til, når vi skal spille godt i september mode. Men jeg er enig, han så virkelig god ud i preseason. Jeg er bare lidt bange for, om det er nok. Men jeg har store forventninger. Hvem er der selv, Kim? Jamen, Puni er det nemme valg. Altså, jeg er spændt på, og så vil jeg alligevel til at sige, om Pearsall han møder op i Superman-kostyme. Men hvad hedder det? Malik Mustafa glæder jeg mig til at se. Fordi jeg tror også, at han får kæmpet sig til en plads på, hvor vi kommer til at se ham en del i løbet af sæsonen, også selv når Hufanga bliver frisk igen, hvad hedder det, og jeg tror, at han bliver, fra næste sæson, der kommer Mustafa til at være en fast starter på holdet. Det føler jeg mig ret overbevist om. Ja, der skal ikke sådan komme kontrakt med at snakke ind i det her, men Hufanga er jo en af dem, jeg ikke tror kommer til at være på holdet næste år, desværre. Og Mustafa og Jair Brown kommer til at være et virkelig godt safety tandem duo. Hufanga bliver dyr, det er det, du tænker på, ikke også? Jo. Det er virkelig det jeg frygter, hvad hedder det, og jeg ser ham være en af dem, man kommer til at lade gå for at få et kompensationsvalg senere. Ja, altså Mustafa, hans topniveau er sindssygt højt, men han havde virkelig nogle hjerneblunder i sine preseason-kampe rundt omkring. Så det skal gå stærkt med, at han hæver niveauet, men potentialet er til stede, for det har vi jo set. Altså, vi husker jo alle sammen hans superblokade nede på linjen, ikke? Altså, hvor han bare kommer flyvende ud, som skudt ud af en kanon, ikke? Altså, det var en awareness, som var uden lige, og offre sig 100% i den tackling. Men han har altså også nogle steder, hvor han er bagerste mand, og whoopsie, så røg der noget dybt.
Han er meget, jeg tror, opportunistisk, de plejer at sige, ikke? Altså, Jamen, hvis han, det er hvis han Hufanga gætter jo helt også. rigtigt på, hvad der sker, så bliver det virkelig, virkelig godt, og gætter han forkert, så bliver det ting virkelig, virkelig dyrt, ikke? Jeg synes Jo, ikke, Hufanga, han er helt lige så dyr, når han fejler. Han er bedre til han er blevet. at være opportunistisk, når der er noget andet, der dækker ham af. Men det er jo sjovt, fordi jeg ser jo, Hufanga er jo naturtalent, fordi han også er den her, ja, hvad skal man sige, student af spillet. Men det er jo lidt det samme med Hufanga, fordi der har vi jo også set, at i hans første sæsoner, at han har haft de der opportunist tidspunkter der, hvor så går han bare efter det. Men han er bare ekstremt god til at læse spillene rigtigt. Og hvad kan man sige? Og det er så der, hvor Mustafa han skal vise, at enten så skal han blive løfte sig, hvad hedder det, sådan spil kendingsmæssigt, spilintellektuelt, hvis vi skal sige det sådan. Men hvad skal man sige? Han har så bare mere, han har bare flere, mere fysik, hurtighed med sig, end Hufanga han har. Så der vil måske være nogle andre situationer, hvor han kan nå og hvad skal man sige, redde dagen, hvad hedder det, en Hufanga. Men det er jo det er rigtigt, altså jeg er ikke uenig i Erik. Det ville være et problem, hvis han skulle starte mod Jets, altså hvis han var starter nu. Det vil de gode quarterbacks, det vil de kunne udnytte, at man kan snyde ham. Så bringer jeg en tredje ind, Isaac Guerendo, eller hvordan man udtaler hans efternavn. Det skal jeg nok lære i løbet af sæsonen. Altså han gør special teamer, og det i sig selv, synes jeg, bliver spændende og sjovt at se. Men hvis Christian McCaffrey er en lille smule småskadet, så kunne man måske godt få lov til at se lidt mere til ham, end man ellers har set. Og han er stor, og han er hurtig. Og jeg kunne egentlig godt, jeg er lidt spændt på at se, hvad Shanahan kan bruge den størrelse og den hurtighed til. Om man kunne lave nogle småspil, som der er designet specielt til ham, hvor at man finder et eller andet hul. Det håber jeg lidt på, at jeg ved ikke, om det bliver Jets-kampen, fordi som sagt, så tror jeg, at deres forsvar er rock solid. Men hvis man lidt senere på sæsonen kan finde nogle særlige spil lavet specielt til ham, det tror jeg også kunne være lidt sjovt. Ja, sådan har jeg det med Jacob Cowing. Det der irriterer lidt ved Guerendo, fordi han var en af de spillere, som jeg også selv var varm på i draften. Jeg var sikker på, at de ville drafte ham. Men det er jo de der forbandede hamstring-skader. Han bliver ved med at altså samle op hele tiden og igen. Altså det pisse irriterende. Hvad hedder det? Og der bliver det bare så svært at forudse, hvad det er, man skal forvente. Altså, det var sgu sådan lidt bittersødt at se, at så ryger Mitchell på hvad hedder det, season ending. Mistede vi ikke nu. På season ending IR. Og så var Guerendo, han var nærmest ikke anden kommet med på rosteren, og så blev han meldt skadet igen. Hvor man bare tænker, jamen, Mitchells problem, det var skader, og det er godt, ja, man risikerer måske bare at have fået en spiller, der desværre havde en tendens til at være skadet, og så bytte ham ud med en anden. Men han er spændende, det er der ingen tvivl om. Nu nævnte du lige special teams. Jeg så, at det synes jeg faktisk har været lidt morsomt at se. Nu så man i preseason alle de her kick-off returns, og der var meget fokus, der var på det. Ja. Og så herefter, at der er spillet 2 kampe i sæsonen, så kan man bare se, at special teams koordinatorerne, de er bare gået tilbage til at sige til kickerne, du sparker den bare igen, du låser den bare igennem endzone. Der har nærmest ikke været et eneste return af noget som helst,
og hvad hedder det, antallet af returns, det er jo nu endnu lavere end sidste år, der var historisk højt. Så det var måden at komme uden om alle problemerne om at tænke på i nye opdækninger og blokeringsbaner. Du låser bare lortet igennem endzone, og så tager vi bolden derfra. Nu må vi se, hvor det ender hen. Men altså, hvis 49ers de gør det samme, så er vi sgu nok bedst stillet, fordi Brian Snyder, han kan fandme ikke finde ud af at træne det der special teams. Det er helt frygteligt. Jamen altså, hvis man ser på preseason, så var det jo også sådan, at de stort set alle spillene, de blev stoppet der et sted mellem sådan måske 22 til 28 yards eller noget af den stil. Bortset fra, så kom der de der store breakout-spil. Og hvis man som special teams koordinator står og tænker, jeg kan vinde måske 5 yards på at lade dem returne, i bedste fald. Til gengæld risikerer jeg, at de returnerer den i virkelig mange yards, og måske endda helt til huset. Så skal der altså også, så skal oddsene ikke være særlig store for de der returns, før at man bare låser den igennem og siger, at vi giver de der 5 yards til, det skulle være ligegyldigt. Ja. Jamen nu får vi se. Jeg tror jeg sagde det i en af optagelserne tilbage der i løbet af sommeren, at jeg var spændt på at se, om Chandler han bare ville være så konservativ, så han gav Moody besked på bare at låse den igennem endzone, fordi det var nemmere at forholde sig til. Og jeg vil ikke blive overrasket nu, og jeg synes jo bare det er morsomt, at man ser det samme fra Chiefs og Ravens og Packers og Eagles. Jamen, er det ikke noget med i preseason, der endte den på 28-yard-linjen, og hvis de låser den igennem kommunen, så er det 30-yard-linjen. Så det er 2 yard. Og jeg kan godt forstå. Det er 2 yards, og så med risikoen for, at det bliver dyrt, ikke? Ja, og så siger special teams og headcoachen, ja tak, men nej tak. Men jeg er spændt på, når vi kommer lidt senere på sæsonen, og der er nogle hold, der skal satse. Så kan det godt være, at det bliver sjovere at se. Men jeg tror også her i starten, der vil der være mange hold, der bare låser den igennem. Skal satse, du må jo kun bruge et onside kick nu, når du er bagud i 4. kvartal. Altså, det er også en mærkelig regel, men ja. Altså, der kan man da tale om at sabotere spillet. Ja. Men spørgsmålet er bare, når vi kender NFL's idéer om, at hvis der er noget, de ikke synes, der fungerer, hvad de så vil gøre for at ændre det. Hvis vi havner med, at der er endnu færre returløb end sidste år, så ender vi jo uden kicker eller kickoffs. Ja. Eller på 40-yard-linjen, hvis du sparker den igennem kommunen. For at ændre på dit odds. Eller 40-yard-linjen, når du sparker den igennem kommunen. Ja, jamen det er selvfølgelig rigtigt. Du på et eller andet tidspunkt, så kan du tvinge det med de der down and distance situationer. Men altså, når man tænker på, hvor mange gange vi har hørt det her med, at nu snakker man igen i retning af, at man vil fjerne kick-off. Hvis det er den her trend, der fortsætter, jamen så er det jo det, man begynder at stige ind i den sammenhæng. Det er lidt synd. Jeg er bare nødt til at sige. Ja, enig. Eller også må man simpelthen på en eller anden måde finde ud af at lave noget, der minder mere om et punt, fordi at de der puntspil, de er altid bare sjovere end kick-offs. Ja. Nå, kom vi igennem emnelisten, eller har vi flere ting, vi skal have fat i, Kim? Jeg tror, vi er kommet igennem emnelisten. De ting, jeg i hvert fald lige havde fået hæftet mig ved. Jeg har så bare et spørgsmål jo. Når vi taler positivt over, altså nu taler vi jo sådan udelukkende over rookies. Men hvad med nogle af vores såkaldte, men nogle af veteranerne? Hvem der kan stikke ud eller stikke op og have forandret sig eller trænet eller lignende, som vi ser i en ny version og bedre version end sidste år? Hvad har I der? Altså, jeg nævnte, da jeg optog i går, der nævnte jeg Deebo Samuel. Ja. Det er dels ud fra jo, at man kunne forvente, at Ayuk han måske starter sæsonen op på lidt lavere blus eller niveau end tidligere, og så fordi der var så mange altså før alle de her
ballader, der blev til noget stort. Der var snakken omkring Debo, den var i forvejen så positiv. Jeg er bare kommet, efter jeg har tænkt lidt mere over det, så er jeg bare kommet dertil, at når man sammenligner med den her 2021-sæson, der er stadigvæk kun én bold, der deles om. Og i 2021, der var der sgu ikke nogen McCaffrey, der vi også synes skulle have bolden. Og øh, ja, altså igen, der er mange måder, han kan blive en større del af offense på, og vi ved, at han kan tage over i enkelt kampe. Men jeg synes måske, jeg var glad, da jeg sagde det i går, men så tænker jeg det der med, vi har altså stadigvæk kun et angreb, en bold at spille med på offense, så medmindre vi skal til at have alle kampene i overtid for at generere flere yards, så er jeg svært ved at se, hvem det er, der det kommer til at gå ud over McCaffrey, eller Ayuk, eller Kittle, eller nogle andre på angrebet, der så, hvad skal man sige, tilsvarende vil få skyld for at være faldet i niveau, fordi tallene de ikke kommer til at bakke det op. Det er jo der, hvor NFL nogle gange desværre er for talfixeret. Så jeg tror faktisk, at den jeg gerne vil se virkelig komme fra land, det er Bosa, fordi der skal være mere der skal være mere, frihed til ham på den defensive linje ved at Hargrave og Floyd, at de skal have noget mere opmærksomhed, og Bosa er blevet fremhævet så meget også i training camp, så jeg vil have Bosa op omkring de her over de 15-6 i sæsonen også. Og det tror jeg i øvrigt ikke, jeg har gættet på i gættekonkurrencen, sådan noget fuck. Ej, det bliver rigtig sjovt, så hvis du taber den på at gætte på for få sag. Altså, jeg har Bosa som min mulighed for en defensive player of the year. Og det tror jeg egentlig er vores, det tror jeg mere på, end jeg tror på, at Christian McCaffrey bliver offensive player of the year i år. Så jeg har også Bosa som mit bud. Jeg ser godt det der med Debo, og jeg kan også godt se nogle fordele ved, at i og med Ayuk har været væk fra training, så må der nødvendigvis være trænet mere Purdy og Debo end tidligere. Men ligesom dig, Kim, så tænker jeg også, der er en bold. Den dark horse, der er det er, hvor skadet er Christian McCaffrey. Fordi jo mere Christian McCaffrey han skal spares, jo flere ting kommer vi til at bruge Debo til. Fordi han kan mange af de ting, som Christian McCaffrey kan. Han er jo en halv running back, og så kan han gribe alle de små kast, som det er, at der ellers bliver kastet til McCaffrey. Så hvis McCaffrey han skal spares i starten, så tror jeg på en virkelig stor sæson til Debo. Hvis McCaffrey han er helt op at køre fra starten, så tror jeg, ud fra det samme princip med, der er et begrænset antal spillere, der kan få bolden, så tror jeg, at han kommer til at have en fin, men ikke over den sæson. Yes. Der er ikke helt de samme begrænsninger på forsvaret. Der må de godt alle sammen løbe ind. Ja, det er det. Hvad med dig, Erik? Jamen altså, Debo, som vi talte om, inden vi startede optagelsen, jeg så nemlig også de samme rapporter om, hvordan han har trænet anderledes og vil lægge nye dimensioner til sit spil. Det glæder jeg mig til at se, på trods af, at der kun er én bold til alle. Jeg vil sige, sådan som McCaffrey spillede sidste år, så tror jeg, at forsvarerne måske, når han er på banen, vil have mere opmærksomhed på ham på en helt anden måde. De ved alle sammen, hvor god han er. Det vil naturligt kunne blokere ham, ligesom man på forsvaret. Om Bosa, han skal have 2 mand på sig, fordi ellers så går det galt for os. Og derfor at bredden af den defensive linje skal have et højt niveau for, at han kan nøjes med 1 mod 1 blok. For så at komme tilbage til offensiven. Det er jo det, der kan give Debo, Ayuk, de her helt andre muligheder for at komme til, hvis at man lægger fokus et eller andet sted. Og det synes jeg, Shanahan har været god til at udnytte
i holdet og tendenserne, når han møder et andet hold. Og jeg synes også, vi så det sidste år i visse kampe, var der en spiller, som overtog kampen. Ja, men det er jo fordi, det her hold har besluttet sig for i deres spiltendenser i løbet af kampen at fokusere på den eller de her offensive spillere. Og det udnytter Shanahan koldt og kynisk ved at playdesigne løbende i løbet af kampen. Og jeg mener, det var Saleh, der sagde det. Shanahan, han har scriptet sit første kvartal, og derefter så udnytter han tendenser hele tiden, og så scripter han simpelthen on the fly ned fra sidelinjen. Yes, en anden spiller, jeg også er spændt på, det er Jair Brown. Han kommer til at få et stort ansvar. Hufanga er ikke til rådighed, som jeg ser det. Altså, han er i hvert fald ikke i den første kamp, som jeg ser det, men jeg kunne måske også godt forestille mig, netop fordi Vikings-kampen, hvis man kan spare ham, så vælger man nok også at spare ham der. Og så får han simpelthen et stort ansvar, Jair Brown, og jeg tror, han er voksen moden til det. Jeg tror, det er et navn, vi kommer til at høre meget til. Ja. Og især også, hvis, som Kim siger, hvis vi sådan skal kigge ind i krystalkuglen og sige, jamen til næste år, så hedder det Malik Mustafa og Jair Brown, så kan han jo vise i år, at man kan stole på det. Ja. Og det ved han jo også godt. Det kan han også godt gætte, når vi kan. Ja. Jeg vil pege på Dee Winters, som skal tage over for Dre Greenlaw, mens Greenlaw i hvert fald er skadet. Derinde, der kommer vi til at se noget også. Han står ved siden af Warner jo. Og det bliver Devontae Campbell. Bliver det vel Campbell? Ja. Det bliver ikke de Winters og Gross Matos der. Jeg tror allerede, de er meldt ude. De trænede i hvert fald ikke med fredag. Så sandsynligheden for, at de kommer til at være i spil her i den eller måske de første uger, er nok ikke så stor. Men jeg er helt enig i, at jeg håber virkelig, at de Winters, han er en af dem, der vi kommer til at se tage over. Ja, nu tænker jeg ikke udelukkende på Jets, jeg tænker sådan på sæsonen i det hele taget. Ja, men altså, han har da virkelig gjort opmærksom på sig selv i løbet af training camp og preseason. Det har han bestemt. Ja, og jeg ved godt, at han ikke udenbart står nummer 1 på depth charten lige nu. Så. Jo, jeg vil også sige, altså når Greenlaw er ude, så har vi Campbell, og så har vi Warner, og så begynder det at se tyndt ud, ikke? Så det er ikke der, vi kan have den store rotation. Nej, så er vi nede i Flanagan Fowles og Curtis Robinson og Tatum Bethune. Ja, og Flanagan Fowles er vel i hvert fald på depth chart, der er han også starter, ikke? Jo. Bethune er længere nede, men han skal jo vise, at han kan være der. Ja, altså, så hvis der skal en ind i stedet for en af de tre, så bliver det Curtis Robinson eller Bethune. Så det er der nok også nogle dygtige quarterbacks, der vil kigge efter, hvornår der kommer ind der. Det er jo det. Det er altså, linebackerne, de er jo lige så, jeg ved ikke, om man kan sige, de lige så let kan snydes, som dem i de bagerste geleder, men du kan jo også køre misdirection og alt muligt andet, der på den måde kan få fejlplaceret en linebacker. Shanahan er jo selv mester i det der med at få folk lukket den ene retning for at lade spil køre den anden. Ja, der er jeg sgu glad for, at vi har Fred Warner derinde. Ja. Han er virkelig, virkelig intelligent på det forsvar, som forsvarets quarterback. Ja. Yes. Jamen, jeg ved faktisk ikke engang, hvor lang tid vi har været i gang, men det var vel det. Times tid på det. Ja, så er det måske også ved at være, jeg tror, vi er kommet igennem. Jeg har i hvert fald ikke noteret mig, at der var kommet flere spørgsmål ind, så så er det måske også ved at være et passende tidspunkt for at lukke af for i dag. Jeg vil bare sige tak, fordi at I gad at finde tid i kalenderen igen, og så må vi må prøve at tale sammen om, så måske lægge nogle, planlægge noget optagelse nogle uger frem, eller sådan et eller andet, fordi det er lidt svært lige i øjeblikket. Yep. Og så håber vi ser så mange af jer som overhovedet muligt til Vikings kamp. Selvfølgelig.
Det er Men ikke at forglemme, hvad hedder det. Jeg har faktisk ikke engang, jeg ved ikke om alle er klar over det, men jeg er jo blevet gjort til midlertidigt medlem af de lilleblåede der i Vikingsgruppen, for at jeg kunne få lov til at lave opslag inde i deres gruppe. Jeg mener ved sidste tilmelding, eller hvad hedder det, sidste gang jeg talte, hvor mange der var tilmeldt, der var der 8 i Vikingsgruppen, der kommer. Så sørg for fanden at komme til Southern Cross på søndag, fordi der skal dele med ikke hedde sig, at der skal komme flere lilleblåede, hvad hedder det, til vores watch party, end der er 49ers fans. Og så skal jeg nok lige få rykket, hvad hedder det, Kvartrup og Elming for, om de kan tage sig sammen, og en af dem, om ikke, eller begge to, om ikke de lige kan møde op og lave en cameo. Ja. Så ved det du, er også en god hvad mulighed opgave for er. dem med deres. Det er jo ikke så tit, at vores forstår deres hold mødes. Nej. Yes, men jeg tror, det bliver ordene for i dag. Tak fordi I har set og lyttet med alle sammen. Og hej så længe til jer.